til afsnit nummer 2 af Mad på SU-budget. Sidste gang der var der en masse bøvl med, at det var for dyrt. Og ja, det kostede 100 kroner eller sådan ret at lave sidst. Men du skal også lige huske, at du må gerne være lidt kreativ. Har du ikke råd til kylling derhjemme, så må du lave den uden, ikke? Nok om det. Nu laver vi den helt billige. Alle kan være med. Så kan man have sine meninger om. Der var jo totalt vildt i kommentarfeltet på seneste video, så vi lige linker til, hvor vi lavede rammenudder. Det går vi ned og pander, så kan alle være med. Så vi går ind i Fakta bagefter og snoller, og så laver vi en rigtig god ret. Så er vi altså tilbage i køkkenet. Beklager, jeg har været væk i, ja, hvad er det, snart 14 dages tid siden, at jeg lavede videoen op med dejlige Stig Tøfting. Men jeg har simpelthen lige været 5 dage i Canada, efter vi fik lukket vores lille restaurant ned. Og vi er fuldt i gang med at optage en super fed dokumentar, hvor vi viser hele nedlukningen herfra, og udviklingen af menu og åbning af det nye sted osv. Den kommer ud en eller anden gang i oktober, hvor vi laver en 5-6 afsnit. Den har vi gjort rigtig meget ud af. Men i mellemtiden, så står vi altså stadig nede i det gamle køkken her. Vi har stadig legemål, så vi giver den bare fuld skrald. Mathias bag kameraet, og vi kører bare en masse gode videoer. Så derfor, der tænker jeg, at vi skulle samle den her SU-budgetvenlige serie op igen. Den var der rimelig delte meninger om sidst, fordi at folk synes, det blev lidt for dyrt. Men det er jo selvfølgelig også, hvordan man opfatter det. Altså, jeg tænker, hvis man er på SU, kan man selvfølgelig også godt have et studiejob ved siden af. Men uden at træde for mange over tæerne, så tænker jeg simpelthen, at vi laver noget, der er magtbilligt i dag. 73 kroner, og der er altså købt ind til 4 personer. Der er 1 kilo spaghetti, 2 pakker af den helt billige ekstra bacon, 12 æggeblommer, 2 hvidløg, og til sidst lidt pecorino-ost, som er en lidt billig udgave af parmesanosten. Har sådan lidt anden smag. Det her, det er jo altså også en ret, som virkelig skiller vandene. Der er folk, der har helt religiøse forhold til sådan en spaghetti carbonara. Så nu laver vi den altså fuldstændig plain og fuldstændig billig. Havde jeg frie tøjler, så havde jeg nok lavet den på en anden måde, måske med noget hjemmelavet spaghetti, men i hvert fald med en rigtig god pancetta eller en rigtig god tørret bacon. Og så måske også en lidt bedre ost. Muligvis 2-3 forskellige oste, men det kan du selv eksperimentere med derhjemme. Der er folk, der putter løg i, der er nogen, der putter champignon og ærter og alt muligt forskelligt. Men i dag, der holder vi den altså helt simpelt. Vi starter selvfølgelig med at få kogt noget spaghetti. Og så skal vi ellers stege lidt bacon og lidt hvidløg. Og så laver vi sådan en genial mix. Altså så man også er helt sikker på, at man ikke kommer til at brænde de her æg på. Så jeg kan godt lide at gøre det før. Så jeg simpelthen tager kun æggeblommerne uden hviderne. Det synes jeg ikke gør noget godt for retten. Kun tager blommerne, pisker dem op med en lille smule peber og en allerhelvedes masse revet parmesan. Altså hvis min hovedregning den siger nogenlunde rigtigt, så er det... Hvor meget er det? 18 kroner eller sådan noget? Ja. Ja. Lige præcis. Omkring 18 kroner per person. Så lad os komme i gang. Denne retten tager maks 15 minutter at lave. Den smager pissehamrende godt. Der er til 4 personer, eller til 1 person 4 dage i træk. Starter bare forfra hver dag. Så lad os komme stille og roligt i gang. Godt, så skal vandet bare op og koge. Og i mellemtiden, så kan vi lave den her fantastiske mix. Jeg tror bare i dag, vi laver retten til 2 personer. Så er det også været i en pande. Derfor der bruger vi cirka halvdelen af den her. Gemmer selvfølgelig også lidt til at putte ud over til sidst. Og halvdelen af de her æggeblommer. Vi starter med vores æggeblommer, hvor vi tager 3 styks. Hvidløg hedder, det skal vi egentlig bruge. Vi kommer til at knuse det, når vi skal starte vores bacon af. Lige inden det, så smelter vi en lille smule af baconen, måske med lidt olivenolie eller hvad vi nu har. Og så får vi altså en rigtig god hvidløgssmag i 1-2 minutter eller sådan noget, steger vi det med, så det afgiver den her smag. Men jeg kan også godt lide at rive en lille bit smule hvidløg ned i den her. Det er ikke noget, der bliver tilberedt super meget, så hvis du ikke er til den der lidt mere rå hvidløgssmag, så skal du nok ikke gøre det. Men sådan en halv fed, det synes jeg lige giver lidt. Specielt når vi har så få ingredienser her at arbejde med. Ja, et halvt fed. Så hiver vi fat i vores ost. Lidt under halvdelen af. Masser af frisk kvalmet peber. Det hernede i. Ser det sådan ud. Så ser det sådan her ud, så er det blevet ret nogenlunde sammen. Vores vand herovre, det koger. Måske meget fint sådan her. Og nu skal vi altså til at lave noget bacon. Vi får en pande herop. Vi bruger altså en lille chat olivenolie, men vi tager altså lige lidt olivenolie. Så tager vi altså bare lige giver den en tryk 5, den her. Hernede i.
Så brænder vi bare lige de her hvidløg af, så de giver fantastisk smag til olien, som vi snart skal stege baconen i. Sådan. Der er nogle mindre tern. Se de her dejlige brændte hvidløg her. De giver en rigtig, rigtig god smag. Og så kører vi vores bacon i. Smag på løgene. Det må godt være sådan nogenlunde al dente, fordi den får noget ekstra tilberedning bagefter i den her sovs her. Ja, jeg skal lige have 2 minutter. Sådan der, og det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Det er rigtig vigtigt, at vi gemmer en lille smule af det her vand, fordi det har faktisk en ret god stivelse. Og nu når vi ikke putter hverken fløde eller noget som helst andet i, så er det meget godt lige at putte en lille smule vand i, når vi putter pastaen ned til bacon nu her. Fordi at det ikke er ligesom normalt vand, og der er den der stivelse, der er trukket ud af pastaen, som gør, at det ikke bliver totalt tyndt ret. Så nu har vi altså den her fantastiske sprøde bacon her. Kører vi ned her. Og så steger vi lige det her af, så det bliver sådan en lille smule sprødt. Hvis du skal lave den lidt dyre udgave af en lille deciliter hvidvin, vil gøre underværker. Og så har du altså blandet fløden op i den her masse, og hvis du ikke har det, så skal du også give den lidt fløde nu. Det er en lille smule vand. Så gør det altså også, at vi lige tager vandet og sådan deglacerer panden, og har pastaen med dernede, at det absorberer alt den her smag fra baconfedtet, olivenolien og det her hvidløg, vi puttede i til at starte med. Så er vi faktisk ved at være til vejs ende. Vi slukker for komfuren. Grunden til, at vi tager den af, det er altså simpelthen, så de her æg ikke bliver overtilberedt. Men æggen og parmesan, det skal vendes i, indtil osten den er smeltet. Og så er der faktisk serveret. Og sådan der, så har vi simpelthen vores carbonater. Ja, det dufter sindssygt godt. Og det er utroligt, hvad den der hvidløg og den der parmesanduften gør. Så skal der simpelthen bare anrettes. Altså, og man kan sige meget om den her ret, ikke også? Men at den koster en 15-20 kroner per kuvert. Og at den tager et kvarter at lave, ikke? Du kan da ikke få noget, der er meget mere SU-venligt end det her. Nu er der altså en ret. Den dufter fucking godt. Og jeg er ret sikker på, at den også kommer til at smage ret godt. Så er der altså spaghetti carbonara, og igen, du kan sagtens lege med den, så du får fløden i, så den bliver en lille smule mere cremet. Hvidvinen giver en lille smule mere smag. Du kan sagtens også putte lidt skalotløg eller lidt løg i, når du steger baconen af til allersidst, så du ikke bliver for brændt, ligesom baconen skal have lidt mere tilberedningstid. Den dufter altså godt. Så altså, det giver sgu meget. Det var krællet godt. Nu skal vi glæde sig. Det var satans. Det bliver altså godt der. Tusind tak fordi I gad os med. Husk lige for guds skyld, subscribe. Vi er lige ved at være på 50.000 på kanalen. Det sætter jeg sindssygt stor pris på. Så tak for denne gang. Jeg bliver simpelthen nødt til at løbe op og skifte nu. Så ses.